her igen, ja. Altså, det bliver sagt, jeg hørt. Ja, Martin, vi lige går i gang med Let's Play'en. Lige gå i gang. Hej folkens, velkommen til Let's Play Minecraft med Team Supermofinet, som også er kaldt Martin. Lad os komme i gang. Okay, god, mærkeligt sted vi spawner. Okay, Martin, har du set det her noget? Der er kul og alt muligt. Sejt. Nej, det har jeg ikke set. Nej, godt. Så løber jeg løber lige herover af. Hey, jeg tror jeg har fundet træer, Martin. Vi bliver bare... Hvor løb hen og der? Jamen, vi bliver bare i spawn, gør vi ikke? Jo, her i nærheden. Jeg håber ikke, det lægger folkens. Fordi min computer skal trække... den skal trække en saver, den skal trække... Mens jeg optager, og så ser jeg på lang. Så er der nok nogen, der siger... hvorfor går du ikke over på... med normal så, eller lille, eller sådan noget ting? Jamen det er fordi... For jeres skyld, så synes jeg ikke helt, om I vil have det lægger lidt, og så ser lang, eller om I vil have normal, og så det ikke lægger. Men det er sådan her, det bliver nu. Martin, jeg gider altså ikke lave nogen hakke. Jeg går bare efter at få nogle sapling, så vi kan få nogle træer til os. Ja. Så ja, ellers jeg håber, at det bliver fint. Det er ikke fint. Og jeg håber ikke, jeg bliver forstyrret af nogen. Fordi så er det bare nederen. Jeg har fået 1 sapling. 2 saplings. Jeg har ikke fået noget. Men lad være med at smadre træet, det er dumt. Synes jeg i hvert fald. De falder nemmere ned, synes jeg. Jeg skulle bare lige have 2. Bare 2 af hver sapling. Okay. Martin, vi skal også lige hurtigt over lave noget andet nu, jeg tænker, hvor vi skulle lave nogle senge, fordi når vi får. Jamen, der var en masse får derovre. Nemlig. Så vi skal bare nå, at det endelig bliver nat. Ikke lort. Hvad vil vi ellers sige? Jeg går over og nakker nogle får. Ja, hvad vil vi ellers sige på den her video? Jeg vil selvfølgelig sige velkommen til den første episode af Let's Play. Sæson 1. Nej, det gider vi ikke. Vi skal bare episode 1. Yes, jeg fik en sapling mere. Nu har jeg en. Har du nogle saplings? Nej, fordi jeg har ikke smadret træet. Det gør jeg så. Nu har jeg 1 af den ene og 2 af den anden. Kan du huske, hvor det er for nogen, når vi spawnede? Ja. Jeg er i hvert fald bare gået tilbage til der, hvor der var får. På et eller andet sted, der er noget, der bor. Ja. Det gør ikke noget, fordi jeg er 10 blok væk fra spawn. Det er ikke eller det, 20. Ja, det er ikke det, det gør. Martin, vi skulle hurtigt have puttet noget vand, så vi kan få noget hvede, så vi kan få noget mad. Det er helt fint. Lige nu, der laver jeg lidt svært, så jeg kan nok få får. Og alle de episoder, de vil mindst blive med Martin og mig. Vi kan altid godt putte nogle flere med ind. Vi får nogle flere med ind på, det kan vi godt sige her nu. Martin, havde du noget træ? Nej, det kan jeg ikke godt putte. Ja, jeg har lidt. Jeg går ned og får noget sten. Hvorfor fik jeg lige XP der? Du smed XP. Jeg nakket får. Ja, så sygt, at du smed XP på min skærm, faktisk. Kan man egentlig godt have kul med en træhakke? Jo. Men kan du godt sagt noget sten med det? Jo, det kan man godt. Like a bullet train. Nej, det er ikke engang copyright. Lag. Jeg har fundet ud af, Martin, hvordan man får det der ild og vand væk. Hvordan? Det er Gex, han er... Jeg ved ikke, hvad jeg taler lidt om Gex. Jeg tror, jeg tror ikke, han bliver sur over det. Jeg tror også, det er reklame, men jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg tror, han bliver glad for det. Nej, det ved ikke. Han har sagt noget med, at det var sådan, da han fik det, men så sad han og rodede med et eller andet ting inde på internettet. Han skrev nok et link eller et eller andet ting i den blog, jeg så. Jeg var op til klokken 2 i nat for at se alle mulige videoer. God, det lagger lige nu, når jeg hakker sådan lidt. Og så fortalte han det. At han havde fundet ud af, han havde selv siddet og rodet med det. Men noget med, han kunne godt han viste et eller andet ting, hvis nok. Det skal vi have gjort på et tidspunkt. Man skulle downloade den anden ting, og så skulle man klikke på patch, og så var det væk. Fordi det er mega irriterende. Har du gjort det? Nej, for jeg så det på min mobil i går. Så jeg kunne ikke... Martin, vi skal ikke bygge noget hus overhovedet. Fordi vi skal alligevel bare have... Hvorfor ikke? Ikke her i starten, vi skal jo bare sove. Det er ikke noget. Jeg har lavet 2 senge. Ja, men et hus sådan i starten her.
Vi skal jo bare sove den første nat alligevel jo. Laver vi så ikke et hus næste gang, eller hvad så? Jo, selvfølgelig får lavet et hus, men bare det her i starten. Det er jo lige meget, om vi har et hus nu, når vi alligevel skal bare sove den første nat her. Så det er jo, på den anden side, så kan man godt begynde at bygge på det, men alligevel. Jeg tænker bare sådan, vi skal nok bygge det. Jeg går lidt længere ned i grotten her for at tjekke. Det kan du bare. Det ligner faktisk lidt sådan en, hvad de hedder? Jeg har ikke mødt et monster endnu. Hey, kan man godt være under et sandtempel, for det tror jeg folk er. Under et tempel. Mm. Det ved jeg ikke, har du underhørt det? Nej, det ved jeg ikke. Det ligner bare sådan lidt. Nu har jeg lidt jern. Vi skal bare syge meget jern i den her let's play. God, det ser lol ud hernede fra. Det er sådan nogle sandstone, der bare hænger i luften hernede faktisk. Eller hænger op på loftet af. Er der sand? Det er nogle lags nogle gange i min computer lidt. Hvorfor er der sand? Der stod en flagmus, jeg fik bare sådan en der er lys hernede. Yes, ja. Hvorfor er der sand i den der grotte, der er ude? Hvis jeg vidste det, havde jeg sagt det. Okay, nu går jeg længere ned. Enten så er det lava, eller så er det hvor sådan lava. God, det er en awesome grotte, der har jeg fundet. Men ikke med nogle monster hernede. Det er også godt, men det er også lidt nederen. Godt lige at bruge nogle ben fra en som... Nej, fra skelet. Vi skal snart skaffe noget mad. Egentlig. Ja. Jeg har nemlig... Derfor skal vi lave hvedefarm. Så kan vi lave brød, eller hvad? Ja. Det er jo altid en vej, vi kan skaffe det på. Nu er det bygget en ovn. Vi har faktisk meget kul. Vi har 12 stykker kul. Giver du det meget? Det begynder på nat, nu skal du komme op. Jamen, jeg er oppe ved vores ting. Men så er det bare mig, der skal komme hjem, eller hvad? Ja. Jeg har fundet træ til at bygge vores hus. Vi bygger altså bare et træhus her i starten, går vi ikke? Jo, sådan en mikro en. Ja. Vi gider ikke begynde på sådan et kæmpe projekt her i starten. Vi vil godt have nogle materialer til det først. Jeg går altså bare og smadrer sapling og får 4 eller 5 saplings, inden du når at komme tilbage. Jeg kan se dig. Og jeg er deroppe. Kom on. En sapling. Ja, 7 saplings. Det er der går rundt med sengen, er det ikke? Jo. Er du bange for at blive angrebet, inden vi sover? Nej, jeg kan ikke se nogen monstre. Min seng. Ja, så siger vi det. Hvad vil jeg sige til dem, der ser med? Martin, jeg vil lige lave noget. Jeg vil for eksempel sige, at der ikke kommer et afsnit ud dagligt, men der vil komme ofte ud. Fordi den her let's play, det skal ikke være sådan noget med sådan hver en gang om ugen. Der kommer der noget ind. Det er alt. Stenlujern. Nice. Det skal være noget ofte, og skal det ikke være sådan noget med... Kan vi ikke godt lov, sådan lige nu i hvert fald, lige nu hvor vi ikke har andet kørende, så sådan 4 eller 5 3 afsnit om ugen eller sådan noget. Så det her vil godt. Eller måske mere, det ved vi ikke helt endnu. Har du fundet nogle dyr? Fordi det er det, jeg leder efter. Altså, nej, ikke andet end får. Nej, og dem kan man ikke rigtig spise på den måde. Nej. Derfor siger jeg, at vi skal have hvedefarm. Ja, men vi nakker altså lige nu her i starten. Fordi har du ligesom fundet ved endnu? Ja. Jeg er ved at lave hvede. Mm. Og det går sygt langsomt. Jeg er ude og lede efter dyr. Nu har jeg plantet det første hvede. Nej, ikke det første hvede, det første... Eller jo, faktisk det første. Nej. Martin, kan en af os egentlig ikke gå på sådan en opdagelse til sengen med os, og så bare sove på det tidspunkt? Hvornår?
Så vi kan få nogle... Nej, vi kan egentlig ikke gøre det nu. Vi skal lige lidt længere væk. Løbe sådan lidt mere længere væk, faktisk. Så vi kan finde ud af lidt mere her i starten. Du ved, Jamen, det gør vi ikke allerede i denne her episode, hvor vi udflugter. Nej, det er episode 2. Det er så, det hedder udflugten eller sådan noget ting. Udflugten med hvad, faktisk? Ja, en anden ting. Nej, gider jeg havde noget mad med, for nu er jeg ved at dø. Jeg har kun 4 hunger tilbage. Jeg har 0 hunger tilbage. Ja, på den anden side, så er det godt, at vi ikke er bare løbet 1000 blok væk. Er du helt sikker på det? At hvad? Jeg har det, når vi løbet 1000 blok væk. Jamen, altså ikke på den her map. Nej. Det var det, jeg mente med. Der vi faktisk, står vi stadigvæk stort i det spawn. En singleplayer er lavet, der er spawner man inde i mit hus. I dit hus? Ja. Forsøgt. Jamen, det er jo så klart. Det er jo fordi, du har bygget det lige der, hvor du spawnede. Det nemmeste ved det, der er enten bare at placere en blok, faktisk. Ej, hvorfor kan jeg ikke finde noget? Martin? Hvad? Du skal snart til at komme tilbage. Er det ikke Jeg er på vej tilbage. Jeg var ligesom ved at dø, da vi kommer tilbage. Hvor mange du siger, fordi så har jeg 24 af dem. Nej, jeg vil lave sådan en seed farm. Jeg har jo selvfølgelig mit på dansk, så der står frø. Jeg ved ikke, hvilket sprog du har det på. Jeg har det også på dansk. Jeg overgår ikke til at have engelsk uden for skolen. Jeg synes, engelsk skole det er rigeligt. Og folkens, der kommer ikke intro på den her. Der kommer ikke intro på vores video i starten her. Men ja, jeg ved godt, at jeg har en intro-kanal, og jeg har måske også en intro, men what the fuck, det gider vi ikke have. Ja, sådan der. Jeg går lige en lille tur, for jeg kan ikke sprinte, så jeg går. Jeg går et little bit time. Martin har vi skal over i det her græsområde, der er herovre af. Men der har jeg lige været. Der var ingenting. Så skal vi over i skoven, over på den anden side af skoven. Jamen, har du med? Jeg har 2,5 hunger. Okay, du er heldig, du har hunger. Ja. Nu er jeg bare efter kul. Jeg går lige ned og kan man ikke spille sten? Jeg har ikke prøvet det før. Jeg drukner altså lige mig selv. Hvorfor? Fordi så... Og der er klæde her under vandet. Sejt. Så vil gerne begynde at miste liv lige om lidt. Den første episode, så dør du allerede. Hvad? Jeg tænker mig at overleve alle episoder. Hvorfor er jeg død? Wow. Og jeg har lavet fundet noget zombier og sådan noget. Har du? Ja, jeg har fundet en creeper, jeg leger lidt med. Okay. Jeg løber lige en lille tur. Jeg finde ikke noget, så det er vildt godt. I må altså virkelig undskylde folkens, så det... jeg har fundet en ravine. Har du? Martin, hvis du kommer op fra jorden, så er den lige herovre på den anden side. Vi har kunnet kigge ind i en ravine, og vi har ikke set det endnu. Eller hvor er du henne? Lige uden for... jeg har fundet svamp også. Jeg har også fundet græskar. Jeg har gået over i det... Hvad? Hvor er du? Jeg er lige gået over på den anden side, faktisk. Den anden side af hvad? Ja, det er hvor vi fælder træer. Det er lige gået over. Jeg kommer derover. Nej, jo. Skynd dig, vi skal stoppe. Hvornår skal vi stoppe? Om under 30 sekunder. Jeg kan ikke løbe. Nå, men vi kan lige så godt bare stoppe den her. Jeg står heroppe på bakken og jamen, jeg skal lige finde dig. Nej, det kan jeg ikke nå. Jeg kan ikke nå at finde dig. Kom, jeg kan se dig. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan se dit navn. Vi ses. Nej, kom hurtigt herover. Hej, folk. Vi takker af. Hej. Hej.